Nej, Thomas. Du må ikke cykle her. Hej Martin. Har du det godt? Jeg glæder mig til at komme i gang med at træne. Goddag, Thomas. Jeg glæder mig også. Hvornår kommer de første spillere? De kommer om 5 minutter. Nå, men skal vi ikke først begynde klokken 6? Det er først om 20 minutter. Ja, men de glæder sig altid til at komme i gang efter en ferie. Derfor kommer de så tidligt. Jeg er glad for, at jeg må være hjælpetræner. Her har du en nøgle, Thomas. Så kan du komme ind for at klæde om. Javel. Og hvad laver du imens? Jeg vil gøre banen klar, og jeg henter de ting, vi skal bruge. Okay, vi ses om lidt. Kald på mig, når de første spillere kommer. Jeg vil gerne tage imod dem og byde dem velkommen til en ny sæson hos SDU.